Jeg har nogle holdninger, og dem står jeg ved. Så det ville aldrig blive sådan, at jeg kunne stå og sige hippogra for McDonald's, hippogra for et eller andet, fordi... Vi mødes ved Webergrillen. Du siger, jeg har lækker friværdi. Jeg roser dit stramme budget, dit forførende flexlån og måden du dig selv nærmest. Du griner feminint. Lader hånden røre lidt ved dit bryst. Jeg tager mig til skægget, brummer lidt mandigt. Siger, jeg har pensionsopsparing. Du kigger mig kælen i øjnene. Lader tungen glide let over læberne. Siger, du har fuld tandlægeforsikring. Senere står vi lettere opildnede. Foroverbøjet hen over køkkenbordet. Og skriver vores kærlighed i renterne.